Så er vi edderlåst med ved at være klar igen, Kenneth. Ja, det er dejligt. Ja. Sommeren står for døren. Corona er ved at pisse af. Ja. Hvad med maskinen? Hvad sker der? Jo, det går bare derud her. Vi har ikke lavet noget som helst. Hvad er du i grunden ved? Men vi har fået sygt sådan et rigtig fint sæbetræk her. Men så er jeg lige ved at prøve at sætte det på sådan, for lige at se, hvordan jeg lige vil have det til at sidde. Jeg er lidt træt af det her. Lige prøv at se det. Er ikke flot? Jo. Ikke fedt. Det er godt, når det kommer på. Men bortset fra det, så er der ikke sket en hujende fis, siden vi havde opstart. Det går nok lang tid siden. Hvis der er nogen, der ved, hvad dato vi udgav sidst, så må jeg gerne lige skrive. Det finder vi nok selv ud af på det. Det må jeg gerne skrive. Ja. Jeg får altså lige lidt der, men det er der ikke noget plads på. Hvis det er betragtning af, at du selv er syg igen, så synes jeg sgu, det er min pæn. Det er det her, jeg brugte coronakrisen på, så jeg det. Med dit hækletøj. Ja. Jeg havde faktisk kun nål, tror jeg, for dengang jeg gik i folkeskole. Nå. Dengang jeg tog min symaskine kørekort. Der havde jeg lige en stump. Hvad siger du? Det er ikke dig, der har lavet det. Jeg siger, det er ikke mig, der har lavet sædetrækket i hvert fald. Det er et, vi har fået lavet ude i byen. Ja. Jeg synes faktisk, det er pænest, at vi får den vej der. Men så skal du jo bare starte hver morgen med at børste det sæde af. Ja, så kommer der en eller anden, der gør så. Nå. Vi har været lidt i gang med noget forskærm. Eller det tror jeg ikke, det Philip fik noget af sidste gang. Jeg gik og rodede lidt med noget forskærm. Er du gået og tullet lidt med at bygge noget forskærm på den, fordi den ser jo lidt vild ud nu. Så jeg havde lidt en drøm om, at vi skulle have sådan en her på. Jeg tror, at det ender med, at den kommer til at sidde noget, eller... Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor langt jeg kom dengang. Det kan jeg bare ikke. Det er så godt nok ved at være længe siden. Men det var noget med, at... Jeg tror nok, at den ene havde en... Måske der sad en... Det kan du lige få lov at bygge lidt på, så tager jeg lige en tur omkring knalden imens. Hvad så, Kenneth? Hvad sker der? Vi har lige prøvet at sænke vores forgaffel lidt her. Ja. Eller vores forgaffelben. Nu er vi bare lidt bange for, at vi måske har fået en ting så meget, at den faktisk kan klappe op, så hjulet går i. Ja. Det må vi jo lige prøve at have spændt sammen. Ja, det skal vi lige teste. Problemet var også, at den var meget høj foran. Ja, det så godt nok ud, som om den stod på stille der. Ja, det så lidt forkert ud. Allerede nu får vi noget bedre. Vi skal prøve at vise, hvad der er, vi har gjort. Så har vi måttet fræse lidt i forgaffelbroen, for der sidder sådan en læbe, om man vil, og holder ind i de her forgaffelben herinde. Sidder der jo sådan set ikke for sjov. Nej, det gør den jo ikke. Vi havde ikke rigtig plads til den, desværre. Nej. Så nu passer det. Ja, den kunne faktisk godt komme en halv centimeter højere op igen. Ja, jeg synes, det er fint. Men jeg har også blødning, Kenneth. Jeg vil have det så lavt. Jeg vil have ned og røre. Ja. Det er ikke dumt, at vi får sådan skider på det. Så godt. Nå, uden? Ja, kæft den gang. Ej, det er stadig ikke godt. Altså, det kan godt være, det er nødt til at være sådan der, men jeg synes ikke, det er godt. Ja, ej, vi er ikke helt tilfredse endnu. Så kan det jo blive nødt til at blive. Det kunne være værre. Det kunne det fandme. Nu passer bremseslangen nu. Længe.
Small step for man. Det er faktisk noget pis, det vi har gjort nu. Jeg er nødt til at skal højere op. Fordi sådan som vi lavede det før, så lavede vi det med, at forgaflen havde en bund, altså et stop inde i sig selv, der gjorde, at den ikke kunne ramme køleren. Det kan nu. Det kan den, ja. Hold nu ved den knald, vi kommer aldrig videre. Det ser fedt ud. Vi kommer aldrig videre. Det ser fedt ud. Vi satte køleren således, at når forgaflen den går i bunden, så rører forhjulet ikke køleren. Og nu ønsker vi lige pludselig forgaflen ændret. Ja, nu flytter vi bundpunktet opad. Og hvad sker der så? Op mod vores køler. Sådan er den der med by. Så vil der komme lidt. Nu prøver vi lige at se, om det kan skrætte anden bare med lidt, i stedet for med Kasper. Det er bunden der. Så det passer lige det der. Jeg kan godt lige tage lidt mere. Ej, hvis du synes det der... Ej, jeg synes smertegrænsen, den er fin der. Ja. Vi har sænket den 25 mm forgaflen. Ja. Kom vi se, om det er nok, ellers så må du have en af dine suit for højre på bag. Det er sjældent set. Det er sådan Nej, det kan. Det er i fingeren, ikke? Fuck. Kan det ikke lige skralde den? Eller rigtig for højt? Nej, det er lige meget, den kommer ikke Jeg tror, hvis den får en skærm på nu, så hjælper det på det. Den er stadigvæk sådan lige højt nok foran, men der er altså ikke mere energi af. Men kan vi ikke gøre den længere? Du kan godt lige skrue lidt i bunden. Var ikke noget med, at man kunne det? Jo, det er godt. Det kan vi finde ud af. Nu skal vi rigtig gerne have den forskærm på. Ja. Har du fundet den skærm, du skal have på, eller hvad? Det kan godt være, at du ikke lige skal filme, når jeg står her og jonglerer med den form, ikke? Nej, det gør det. A few moments later. Så, Det ser dame fed ud, det der kende. Ja, nu er det jo ikke lige sådan her, den kommer til at stå, men nu er det lige, vi er jo nødt til lige at forsøge, så er vi sikre på, at skærmen den kunne være der. Okay. Det er mega godt med den skærm, du fandt der, Kasper. Ja. Og det er fordi, du har sådan en på. Ja, så kom den op. Ja, jeg synes virkelig, den er. Det der, sådan en, der skal altså helst være forskærm på sådan en der. Ja, det synes jeg også. Der er nogen, der er uenige. Nu har vi jo brugt vores Snapchat lidt her i aften, og der er ikke alle, der er lige begejstret. Men altså, Men altså, folk kan endnu en gang. Ja, men lige præcis. Hvad de Altså, sætter på deres? man kan jo sætte lige det på, man gerne vil, og pille alle de forskærme af, man gerne vil. Vi vil gerne have vores, den til sådan her. Jeg synes, det er mega godt. Så er det meget bedre ud. Så tænker jeg lidt, Hvad tænker du? Hvad mangler vi? vi mangler... Hvad kan vi gøre for lige at toppe den af? Altså, vi har jo stadig lige det S i ærmen med de stafferinger, vi har snakket lidt om. Ja, men det er rigtigt. Vi har lavet nogle stafferinger til den, og det kommer. Ja, det kommer på, men der får vi en til at komme og hjælpe med lige at sætte dem på. Ja. Vi snakkede om, at vi skulle sætte fældebånd på en selv, ikke? Jo. Og vi skal have nogle andre håndtag på. Mm. Det kunne vi godt. Skal vi lige... Ja, det synes jeg. Ja. Så sker der jo lige det. Vi skal have håndtag på, Kasper. Og vi har valgt sådan nogle blå og gule Pro-grip. Så kan man godt nogle gange have lidt problemer med, at håndtagene de ikke sidder fast, når man har sat dem på. Og der findes selvfølgelig flere metoder. Man kan købe sådan nogle bånd, man ligesom kan vikle rundt om håndtagene. Men hvis man ikke gider at se på dem, så kan man lime dem fast. Så prøver man bare lige at lime her ind i håndtaget, inden man sætter dem på. Så,
går de aldrig derfra igen. Niks. De er fede, hva'? Ja. Det sidder ikke helt lige heroppe, det er ikke så fast. Nej, du skal lige tage 5 cm af. Ja, det er nemmere sagt end gjort nu, når man er i gang. Ja. Fordi det skal det faktisk også have, det her. Det er pissegodt, det fældbånd her. Men det er det, for det sidder sindssygt godt fast. Prøv lige at kigge herovre. Hvad siger du så? Hvad? Kenneth, jeg siger, du sætter... Hvem er bedst til det fucking Nå, men fældbånd det er på? du. Det er Nå, du. okay. Det er jeg slet ikke. Nå. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Hvor er det træls at pille af? Ej, det er træls, jeg ikke har Snapchat. Hvad gør du så der? Så bagefter så trykker du lige det hele ind. Ja, hvis der lige er en lille boble eller sådan noget, så kan man lige... Altså, vedhæftningen synes jeg egentlig ikke, man kan... Kæft, det sidder fast med. Ej, det gør det klister godt. Men vi havde lige en lille billede op, hvor jeg lige kom til at være lidt for kæphøj med, hvor nemt jeg synes, det var at sætte fældbånd på. Så fik jeg lige lov at prøve. Der var lige lov at pille af igen. Man skal i hvert fald bare lige have tålmodighed, når man gør det. Kenneth, så fik vi sat en ny håndtag på. Vi fik sat vores nye sædebetræk på. Vi har fået sat en forskærm på. Og vi fik sat fældbånd på. Fik jeg nævnt håndtag? Ja, det tror jeg, det har. Okay. Ja, det vil være sidst på dagen. Jeg tror, det er det. I hvert fald lige for i aften. Stay tuned. Ses. Like, kommenter. Skriv, hvad I siger til det. Hvad siger I til, at vi valgte blå fældbånd? Hvad synes I om vores ProGrip håndtag? Hvad er vores sædebetræk der? Hvad så med? Ja, smid en kommentar. Fortæl os, hvad I siger til det. Og så ses vi bare på den næste video. Stay tuned. Nej! Hvad laver du? Jeg flækkede den blad her. Nej!